Der er hjælp i køkkenet. Ja. Det er godt, de lærer det, de unge mennesker. Hvordan går det med jer? Er I gode til det? Skal vi lige se, hvor det er henne her? Her. Og her. Hvem er det her? Hvem er det der? Det er det der. Og hvor er bassen så? Hej. Hvad laver du? Spiller. Det der. Det var godt. Og hvor er den lange? Han kommer der. Det er den sidste, vi mangler. Han kommer spurtende.